Og så er det blevet forår for anden gang i år. Og det er altså noget, der forvirrer mange af vores dyr. For eksempel sådan en lille frækkert som myggen. Den bliver forskrækket af, at pludselig er det hele vendt på hovedet 2 gange. Og derfor så dør mange myg. Og nu er det godt være, at du sidder derhjemme og tænker, fuck myggen, mand, den er ondt. Den er ondt skabt, eller den er ond bare, eller ond. Den er ond, ikke? Det skal du ikke gøre, fordi det er faktisk sådan, at vi er en del af en stor fødekæde, og der er brug for os alle sammen. Og hvad sker der, når myggen forsvinder? Det ved du ikke. Nej, lad os kigge på fødekæden. Jeg har lavet en net lille oversigt her. Hernede har vi myggen. Det er sådan, at når myggen lever, så dør den også ved at blive et af fluen. Det ved vi alle sammen. Men hvad du måske ikke ved, det er, at myggen, mens den lever, udskiller det affaldsstof, som vi kalder for bronze. Nu sker der det, at fluen æder myggen, og så bliver fluen ædt af tukanen. Så er det så, at fluen normalt udskiller det, vi kalder flint, altså flintesten. Det kan tukanen ikke forstå, men det er underordnet nu. Det vil så sige, at fluen nu, når myggen er væk, udskiller både bronze og flintsten. Det er hårdt for en flue. Problemet ligger her, fordi tv-værten Michael Meyerheim lever af flint og bronze. Det er det, han lever af. Normalt vil en Michael Meyerheim jo spise delfin. Som en af de få danske studieværter fanger han op til 60 delfiner hver uge og æder dem. Men Michael Meyerheim kan spises af den slange, som du og jeg kalder for kobraen. Okay, problemet ligger her i, at delfinen og kobraen er de eneste 2 dyr, der udskiller det, som vi danskere kalder en god sommer.